Rasmus er landskabsarkitekt og arbejder på tegnestuen SLA. I dag skal han lægge sidste hånd på et oplæg om en gangbro, som han skal præsentere for bygherren i Malmø. Jeg er rigtig spændt på, om de kan lide det design, vi har lavet. Derudover så er jeg også spændt på, hvordan broen den kan lande i forhold til resten af parken, som den er en del af. I dag skal jeg forberede mig på et møde, jeg skal have i Malmø Kommune vedrørende en bro, som jeg sidder og tegner på. Og det er en bro, som er en del af et større parkprojekt. Så i dag der skal jeg lave nogle ændringer i forhold til nogle kommentarer, jeg har fået fra en ingeniør. Og så skal jeg holde et møde med en af mine kollegaer, hvor vi lige skal spare om materialer og lys og faktisk konceptet for den. Jeg hedder Rasmus, jeg er 35 år, og jeg er landskabsarkitekt fra Københavns Universitet. Og til daglig der arbejder jeg på SLA, som er en tegnestue med 20-30 andre landskabsarkitekter, og der er også nogle byplanlæggere og bygningsarkitekter. Det her det er helhedsplanen for vores projekt. Den hedder Neptuniparken og ligger i centrum af Malmø. Der skal bygges et nyt kongrescenter og nogle nye boliger, og så skal vi så lave alle mellemrummene, kan man sige, mellem de bygninger. Det, der er rigtig spændende med mit arbejde, det er, at jeg skal skabe rum for andre mennesker. Det er selvfølgelig nogle rum, der er udenfor, men det, der er spændende, er, at jeg skal skabe mere værdi i de rum. Jeg skal skabe de optimale uderum for andre mennesker. Jamen, det, man ser her, det er et tværsnit af broen. Så det, jeg sidder og arbejder med nu, det er, hvorfor en kurve den skal have, og hvor gennemsigtig den skal være. Vi arbejder med nogle perforeringer her. Men nu skal jeg over og snakke med min kollega Christian, så jeg lige har fået drøftet de sidste detaljer på broen, inden jeg skal fremlægge det. Jeg tænker bare, at vi kan bare sidde herude. Ja. Sådan som vi har lagt det op, så er det sådan her, ikke? Du kan ligesom fornemme, at du kommer til at gå oven på vandet, ikke? Jeg tænker bare, hvis du både har den her forneden, du har den her, der kommer ind, du har 2 hultyper der. Altså jeg er usikker på den. Jeg tror, at man skal overveje den her helt rene flade. Det udfordrende det er at få alle de løse ender til at hænge sammen, og få alle de grænseflader, man har, til at lykkes. Til gengæld så har du så også den gave, at når det er kommet til at lykkes, så kan man faktisk komme til at gå rundt i sine egne projekter bagefter, hvilket jeg allerede har opnået. Det er en helt vildt fed ting. Super. Det jeg skal nu skal jeg have alle de input, som jeg har fået fra Christian, og de input, som jeg har fra min ingeniør, dem skal jeg ligesom have puttet ind i det materiale, jeg skal præsentere i Sverige. Nu er det ved at være tid, så nu samler jeg al min energi på min fremlæggelse, og jeg glæder mig faktisk til at komme op og præsentere for projektgruppen. Hej Abbas. Vi har jo snakket om de her landfæste og den her frihøjde. Og det du siger nu, Abbas, det er så, at vi kan sænke den til 2,13. Men den her konstruktion, det er sådan set den, som man ser lidt under broen. Det er det helt ærlige. Man tager den her konstruktion, den er synlig, og så pakker man den ind med en transparent beklædning, eller hud, kan man kalde det. Yes. Her er et trevligt projekt. Tak for det. Tak for det. Tak for det, Hej. Hej. Jeg synes, det gik rigtig godt, for det kan lide tankerne bag materialerne og lyset og designet, så det var rigtig fedt. Hvis du gerne vil arbejde kreativt i spændingen mellem videnskab og design, så er landskabsarkitekt den perfekte uddannelse.